Magtens tredeling. Hvorfor og hvornår blev magten delt i tre? Det blev delt i 1800-tallet, fordi de skal være uafhængige af hinanden, så de på den måde kan holde hinanden i skak. Fortæl med egne ord, hvad de tre magter har som ansvarsområde. Domstolene. De skal dømme folk retfærdigt og samtidig lovligt. De skal også sørge for, at lovene ikke er imod grundloven. Folketinget. De laver reglen sammen med regeringen. Reglen skal først godkendes. Så de holder et lille valg, om borgerne også er enige. Regeringen. De laver reglerne sammen med Folketinget, og de skal sørge for, at reglerne bliver brugt i Danmark. For eksempel, at I ikke må spise slik om fredagen. Hvad vil det betyde for jer, at I ikke må det? Hvorfor er det en god idé, at de er delt i tre? De holder hinanden i skak, men samtidig uafhængige af hinanden. De kan gøre, hvad de vil, uden de to andre skal blande sig. Sørg for, at ikke kun en af dem bestemmer det hele.